Hej alle sammen. I dag er det blevet tid til endnu en video, hvor jeg i den her omgang har en gæst med. Jeg har min veninde Lotte med, men vi laver den her video i dag i anledning af, at jeg er blevet ambassadør for Top Model Curves. Det er simpelthen et nyt program, der er kommet her på Kanal 4. Det kommer tirsdag og onsdag kl. 20. Men i dag, der synes jeg simpelthen, at vi skulle snakke lidt sådan om skønhedsidealer. Da jeg fik det her tilbud om at være ambassadør, der synes jeg bare, at det var virkelig, virkelig sådan et vigtigt budskab, det her program vil ud med. At det er sådan en lidt mere curvy udgave i stedet for alt det her topmodel, man ligesom kender. Og derudover så har jeg også fået lavet en super fed konkurrence til jer, som jeg vil komme ind på senere i videoen, så husk at blive hængende for at se den. Selvfølgelig vil alle oplysninger om programmet og sådan noget altid stå nede i beskrivelsesboksen som sædvanligt. Men nu kan man også sige, sådan, nu har vi lige set sådan de to første afsnit, og jeg ved ikke, altså jeg havde i hvert fald sådan ikke set nogen reklamer eller sådan noget inden, fordi det havde jeg ikke rigtig lyst til, for jeg ville gerne have sådan førstehåndsindtrykket af, hvordan sådan Top Model Curves, fordi det er lidt sådan noget anderledes, kan man sige, med også sådan pigerne, altså jeg synes, der er mange, mange forskellige typer i. Ja, jeg synes, det er super fedt, at der ligesom er de her forskellige typer, og man kan ligesom finde sig selv. Ja, præcis. Man kan det spejle sig i dem. Ja. Ja, at der er så mange forskellige kropsformer og, ja, og højder også. Ja, der var virkelig mange forskellige højder. Altså, det er sådan, det er lidt som om, at det, jeg ved ikke, alt det normale topmodel ikke kan, hvis man kan sige det sådan på den måde. Det lyder super mærkeligt, men det er bare lidt. Det viser lidt det der med, at alle kan egentlig blive modeller, ja, ikke? Det er det. Men jeg synes egentlig også, det er super fedt med de her deltagere, for nu vi snakker om, der er sådan, så mange forskellige typer og sådan noget, men så samtidig også sådan, i princippet, så er de faktisk sådan lidt ligeglade med det hele, tænker jeg, ved at, sådan, at deltage i det her, fordi at det er Top Model Curves, så tænker man, ej, det er piger med former, og hvad er det for noget, og sådan noget, fordi man er vant til normale Top Model. Men når de så ligesom går ind og viser, at ved du hvad, vi skulle lige så gode som alle andre, altså det synes jeg sådan, det er virkelig sejt. Jeg er sådan lidt, you go girl, altså, det ved jeg ikke, jeg synes bare, det er sådan, ja, de er sådan lidt ligeglade med det hele, den her holdning. De hviler ligesom i sig selv. Ja, præcis. Altså man kan mærke, at de har sgu noget selvtillid. Ja, ja. Altså sådan, de skulle da ligeglade med, hvordan man ser ud. De kan være med i topmodel. Hvorfor skulle de ikke også kunne være med, når alle andre kan være med? Altså sådan, det synes jeg virkelig er fedt med de her deltagere. Også sådan ved selve programmet. Det synes jeg er virkelig et vigtigt budskab. Sådan, at du skal hvile dig selv. Altså, hvorfor gå så meget op i, hvad alle andre tænker? Jeg synes, det er en fed mulighed, de har fået. Så det er da super fedt, at de også bare sådan griber det og ikke tænker på, hvad alle andre tænker om. Ja, præcis. Jeg kunne i hvert fald vildt godt lide sådan, Trone Maria fra Sverige eller sådan noget. Det er sådan de der navne, der var virkelig mange navne, synes jeg. Maria fra Sverige, for jeg synes, hun havde sådan en virkelig fed udstråling. Jeg ved ikke. Altså igen, nu er det ikke så meget, man så til hende, fordi der har jo ikke været så meget program endnu. Men umiddelbart, sådan, når man lige så hende, så kan jeg godt lide hende. Jeg kunne godt lide hende, der hedder Charlotte, mener hun hedder, fra Norge, tror jeg det er. Jeg synes, at hun udstråler rigtig meget. Det var hende en af de lave, ikke? Jo. Meget, altså, hun ejer sine former. Ja. Hende, der går meget i rødt, hun har meget rødt tøj på. Det er rigtigt. Og jeg synes, at hun virker som en, der hviler i sig selv. Og, Jeg tror også, altså sådan, hun var nok også en af dem, der havde flest former, og hun var virkelig sød. Altså, hun udstråling var bare sådan en total bubbly. Det var selvtillid, ikke? Jo. Ej, altså, hun var virkelig sød også. Ej, det var du faktisk ret i. Hun kunne også lide. Men jeg synes måske også sådan, det ved jeg ikke, at det er lidt af noget nyt, at der er noget, der sådan sætter fokus på, at du kan sgu sådan være pæn ligegyldigt, hvordan du egentlig ser ud. Altså sådan, fordi netop topmodel, det er altid sådan de fine piger, man altid sådan ser op til og sådan noget, og det er der slet ikke noget galt ved. Men altså, jeg tror lidt, der bare er brug for os med Instagram og sådan noget. Der er bare så mange krav til, hvordan man egentlig skal se ud, og hvad den perfekte krop er, og hvad ved jeg. Og det er sgu egentlig sådan lidt ligegyldigt, om du ligner en på topmodel, eller hvad du gør, fordi du er perfekt, som du er-agtig. Det ved jeg ikke. Ja. Altså, nu bruger vi begge to sådan sociale medier ret meget. Og jeg ved ikke, altså på Instagram, der er sådan, det virkelig, det hele skal bare sådan se perfekt ud, og være flot, og sådan skal du se ud. Og det ved jeg ikke, sådan, jeg kan da godt, altså nu er vi begge to over 20, så man er sådan kommet over de her sådan, usikrede teenageår og sådan noget. Jeg synes også sådan, når jeg smilte på billeder, så følte jeg sådan, oh my god, jeg har bare dobbelthager og sådan. Og, altså hvis du smiler lidt for meget, så let's face it, så kan vi alle sammen. Så får man dobbelthager. Så fremtvinger man dobbelthager. Og det med at have for meget på maven, det, altså, det har man slet ikke, altså, de fleste tilfælde. Og hvis man har, så er det bare noget med at lære. Og så er der noget andet, du er virkelig glad for. Ja. Altså, det er lidt sådan at bare se de gode sider. Finde det positive. Ja. Jamen, og lære at elske sig selv. Præcis. Du ser flot ud, som du er. Hvorfor ikke sådan, ja, det ved jeg ikke. Hvorfor gå og sådan tænke negativt om dig selv? Det er bare nederen at bruge energi på. Jeg kan da huske fra folkeskolen, at jeg gik meget op i, hvad folk ligesom tænkte om mit stridør. Stridør. Min ører. Hvor dumt. Men det er så dumt jo, fordi hvorfor gå så meget op i et stridør? Altså det. Ja, okay, jeg har aldrig nok altid været en stridør. Men det lyder rigtig dumt, når man siger det nu. Ja. Og jeg har accepteret, at mit ene øre strider mere end det andet.
selvfølgelig så ved jeg ikke, jeg kan godt lide at bruge makeup, fordi så kan jeg bare fremhæve nogle af de ting, jeg sådan ikke så godt kan lide, så det bliver endnu bedre, men det tror jeg sådan lidt, at mine øjne og sådan noget, det kan jeg super godt lide nu, så hellere se på de positive ting. Det ved jeg ikke, jeg er sikker på, du også har et eller andet, du virkelig godt kan lide ved dig selv. Ja, jeg synes min næse. Min næse er rigtig sød, og man lærer jo at finde de positive ting. Præcis. Ja. Og fremhæve dem. Ja, det er det hellere sådan ligesom... Det er svært at fremhæve næse, men... du ved ikke, hvad kontur kan, hva'? Ej, men i hvert fald fremhæve de ting, du godt kan lide, i stedet for bare at fokusere på alt det negative, fordi det er virkelig sådan lidt det. Og så tror jeg også med alderen, altså man lærer sgu bare at acceptere, at sådan ser jeg ud, og det er det, der gør det til mig, og det er bare noget af det vigtigste. Men også alt det her med sådan at kigge på de positive ting, og hvad man ligesom godt kan lide ved sig selv, det leder lidt op til den konkurrence, jeg snakkede om i starten af videoen. Jeg har nemlig fået lov til at lave en konkurrence her, hvor man kan vinde et gavekort til en make-up session hos MAC. Jeg vil skrive lidt mere om præmien og alt sådan noget nede i beskrivelsesboksen selvfølgelig, så gå lige derned og tjek. Men hvis I kunne tænke jer at deltage, så skal I simpelthen bare skrive en kommentar med en eller flere ting, I rigtig godt kan lide ved jer selv. Jo flere ting, jo bedre, kan man sige. Og det er sådan set bare det, I skal gøre, så vil jeg trække en vinder her om 2 ugers tid. Men det var i hvert fald alt for den her video. Husk selvfølgelig at få deltaget i konkurrencen her inden de næste 2 uger. Og husk at give videoen et kæmpe like, og selvfølgelig så skal I gå ind og se Top Model Curves, for lige at se, hvad det er overhovedet, vi sidder og snakker om. Alt det her med skønhedsidealer, og jeg ved ikke hvad, ellers så... Giver det nok ikke så meget mening, men det er i hvert fald et super fint program. Alt vil selvfølgelig stå nede i beskrivelsesboksen, som det plejer. Men vi ses bare snart igen. Hej!